Lad os se, lad os se. Kære Mikkel og Mohammed, I er de heldige, og I har fået en fridag for nyden. Jeg havde lidt jogging på i dag. Fredag, det er altså ikke så mange gange, vi får det. Det skal faktisk rigtig mødes rigtig meget. Sov lidt længe. Sov længe. Læg på sofaen. Slap af. Slap af. Måske gå lidt senere i seng. Fischer. Pep også. Pep. Ja, Pep, det er rigtigt. Pep. Den spiller han ikke. Det er rigtigt. Pep og Fischer der, mand. Og Speedos. Det er Pep og Fischer selv. Pep og Fischer Speedos, de har puttet ned her. Det kunne han faktisk godt. Derhjemme tror jeg godt bare, han kunne gå sådan der bar mave. Ja. Jeg tænker åbenbart Joni, ikke? Jo, det er Joni. Ja. Det er faktisk Joni, han kan godt lide at gå i sådan noget. Ja. Og så lidt høje strømper. Ja, præcis. Et par vans. Lige præcis. Det er Joni, der. Det er også Nilsson. Ja, Nilsson. For Nilsson går kun i joggingtøj. Ja, det er faktisk jeg tror ikke, han har fredag hver dag. Han har jo totalt fredag. Nilsson er fredag hver dag. Jeg tror ikke, han har anden slags stil. Han har jo ikke haft et par jeans på. Nej, det har han ikke. Jeg har aldrig set Nilsson i jeans. Aldrig. Jamen, jeg føler, at jeg kan bære lidt af det hele. Jeg kan bære lidt over det hele, synes jeg. Jamen, så tror jeg, jeg hopper sådan der lidt over i det Joni her. Ja, det er faktisk lidt. I lidt shorts. Jeg kan også finde på måske at tage et par shorts. Og så lidt høje strømper. Ja, så især på en fridag. På en fridag. God sommerdag, så har jeg taget det her på. Så har jeg taget det her på. Jamen, så kunne jeg godt finde på, fordi hvis den var hvid, så kunne jeg godt finde på at tage den her rundt om, nemlig. Og hænge den sådan der. Det er lidt stilagtigt. I hvert fald nu her. Jeg tror, Joni vil gøre det samme. Det er lidt bøjle. Han kan godt lide de der høje klodsesko. Også Falk. Ja. Godt lide de der høje klodsesko. Du skal ikke den her. Nej. Ikke den her. Det lærer Jens om. Ja, det lærer Jens om. Den får Jens.